Velkommen til andagt her i Store Tostrup Kirke. Vi starter med at synge salme nummer 729 i salmebogen. Nu falmer skoven trint om land, vers 1-5, og Lulu synger for. Dagens tekst finder vi i Markus evangelie kapitel 4, vers 26-32, hvor Jesus siger: Med Guds rige er det ligesom en mand, der har tilsået jorden. Han sover og står op nat og dag, og kornet spirer og vokser, uden han ved hvordan. Af sig selv giver jorden afgrøde, først strå og aks, så fuld kerne i aksen. Men når kornet er modent, går han straks i gang med sejlen, for høsten er inde. Og han sagde: Hvad skal vi sammenligne Guds rige med? Hvilken lignelse skal vi bruge om det? Det er ligesom et sennepsfrø. Når det kommer i jorden, er det mindre end alle andre frø på jorden. Men når det er sået, vokser det op og bliver større end alle andre planter. Og får store grene, så himlens fugle kan bygge rede i dets skygge. Amen. Hvor meget kan vi egentlig gøre selv, som mennesker i en verden, der er meget større end os selv, og større end vi måske kan begribe? Dagligt udfordres vi på vores magt over eget liv. Vi burde have kontrollen, for det er trods alt os selv, der bestemmer det meste, synes vi. Men hvor ofte sker det ikke, at andre mennesker, begivenheder i den store verden og i den lidt mindre nære verden, eller bare verden. Hvor ofte sker det ikke, at det spiller en rolle for vores hverdag? Lige meget hvor meget vi gør, hvor meget vi anstrenger os, lige meget hvor mange kræfter vi kan bruge på at bevare kontrollen over os selv, helt, så lykkes det jo sjældent, at tingene går helt efter planen. Men oftere, end vi måske er klar over, så går tingene jo alligevel. For der er noget andet, der også arbejder for vores lykke. Guds kærlighed til os arbejder for os, også selvom vi ikke kan se det.
For lige så lidt som landmanden selv kan hive de små kornspiger op af jorden for at gavne høsten, lige så lidt kan vi sørge for alt i vort liv. Vi er ladt tilbage med at måtte stole på, at der er noget større end os selv, der også vil, at vort liv fyldes med kærlighed og glæde. Så er det ikke altid, at vores tålmodighed rækker til at se høsten af vore eller Guds gerninger i vort liv. Men så er det måske ikke så meget Gud, det er galt med. Det er nok mere vores tålmodighed med os selv og med Gud. Så fat mod. Find tålmod. Og kærlighed til det uforudsete. Guds kærlighed til dig kommer til udtryk i mange former. Gør, hvad du kan i livet af gode ting. Elsk, tilgiv, vær barmhjertig og mild. Så vil tålmodigheden og glæden være styrende i dit liv, mere end behovet for kontrol over noget, du alligevel ikke kan kontrollere. Og hold fast. Hold fast i troen på, at Gud arbejder for dig og dit bedste. Selv når du ikke bemærker det. Amen. Nu skal vi synge. Nu falder skoven trint om land. Igen vers 6-10. Og Lulu synger for. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Tak for i dag.